Velkommen til Mindflow High Quality. I dag vil jeg guide dig gennem en kort mindfulness-øvelse, der hjælper dig med at finde ro og klarhed. Find et stille sted, sæt dig behageligt og lad os begynde. Luk øjnene et øjeblik og fokuser på din vejrtrækning. Tag en langsom indånding gennem næsen, hold vejret og pust roligt ud gennem munden. Forestil dig et øjeblik, hvor du har følt dig allermest motiveret. Hvad skete der? Hvad fik dig til at føle dig stærk og beslutsom? Lad den følelse fylde dig nu. Mærk styrken i din krop. Du har allerede overvundet så mange udfordringer. Du er stærkere, end du tror. Når tanker om tvivl opstår, giv dem lov til at passe sig som skyer på en blå himmel. Du er her lige nu, og du har alt, hvad du behøver for at tage næste skridt. Når du er klar, kan du åbne øjnene igen. Mærk energien i din krop, klar til en ny dag. Husk, motivation kommer ikke udefra, den skabes inde i dig. Tak, fordi du tog dig tid til denne øvelse. Hvis du fandt det hjælpsomt, så husk at like og abonnere for flere guidede sessioner. Vi ses i næste video.